Vi besøger en kunstmaler fra Tyskland, nemlig fra Hamburg, som har boet i 3 år i Aarhus. September 2018 lukkede det gamle Aarhus Amtssygehus ned efter 83 år. Nu er der så kommet noget mere liv i det gamle sygehus. 20 andre kunstnere arbejder i de her lokaler her. Hvordan kan det være, du kommer fra Tyskland, hvordan kan det være, at du kommer til Danmark og er her i Aarhus? Ja. Det er en lang historie. Det er en lang historie, men den er egentlig også ret kort. Ja. Jeg mødte min kæreste i Tyskland, og så blev jeg simpelthen forelsket i mennesket, men også i Aarhus, fordi han kommer fra Aarhus. Det er egentlig det. Og jeg er landet her, og jeg elsker Aarhus, virkelig. Hvor mange år har du så boet her i Aarhus? 3 år. 3 år? Ja, 3 år. Det er også det første gang, hvor jeg virkelig har et sted, hvor jeg kan male et atelier. Og jeg vil gerne leve af det, kunne leve af det. Og her er der mulighed for at gøre det. Det er altså enestående mulighed her. Jeg har ikke haft det i Hamburg, for eksempel. Det er også ultra dyrt at have et atelier. Og det her er bare en fantastisk mulighed. Min fremtid... jeg vil helt klart kunne leve af det, og det er en udfordring. Jeg maler og lærer noget hver dag. Altså om 3 år har jeg helt klart et kæmpe atelier, så fabric loft-agtigt, fordi jeg kan mærke, jeg maler ret meget. Jeg har også flere malerier også et andet sted, og det bliver simpelthen for lille her. Og det jeg har i forvejen, det kan være, jeg har meget lyst til at arbejde med kobber. Med noget metallisk. Og så går jeg i gang med det. Og laver nogle strukturer først. Og det er meget intuitivt. Og sådan opstår det simpelthen. Og nogle gange bliver jeg også inspireret af et andet kunstværk, jeg ser. Tænker, wow, sådan en lilla tone. Det skal jeg arbejde med nu. Og så bringer jeg det ind i mit arbejde. Jeg måtte faktisk tænke lidt på 90'erne. Så lidt på min barndom. Alle de farver, der findes så rigtig grimme, sjove jogging. Traktor. Det ligner lidt det. Men det var lidt, det var ikke målet faktisk. Jeg maler ret ofte, intuitivt, impulsivt. Jeg har lyst til en speciel farve eller form, eller så går jeg bare i gang. Og det her, som du ser nu, det var ikke et konstrukt i mit hoved før. Det er ligesom opstået nu. Jeg skal sikkert finde et navn